Ditte, hvad betyder folkeafstemningen om forsvarsforbeholdet for Færøerne og Grønland? Jamen, det betyder rigtig meget, fordi at forsvarspolitik, sikkerhedspolitik, udenrigspolitik er det, der hedder et rigsanliggende. Så det er noget, som foregår via det danske Folketing, og det er også derfor, at der er repræsentanter fra Færøerne og Grønland i Folketinget blandt andet. Men de skal ikke stemme, og det synes vi selvfølgelig er et problem, at dele af rigsfællesskabet ikke skal stemme om at afgive magt til EU. Programmet præsenteres i samarbejde med Europa-Nævnet.